Jeg vil gerne lave en præsentation over det personlige salg, og jeg vil gerne starte med at forklare omkring, hvad jeg forstår ved det personlige salg. Det personlige salg, det er til dels for at sørge for, at kunden finder frem til den helt rigtige vare og får dækket sine behov på den bedst mulige måde. Det kan for eksempel være, hvis der er en kunde, der går ind i en butik for at købe tv, og sælgeren prøver at finde ud af, hvilken størrelse det skal være, og hvilken kvalitet det skal være, selvfølgelig inden for kundens budget. Og til dels for at sørge for, at kunden kommer tilbage igen til butikken. Og det kan jo også for eksempel være, hvis der er en sød og venlig betjening, og måske endda give kunden lidt ekstra, end de egentlig forventede, en lidt bedre service, eller en lidt bedre bemærkning, eller bare skaber et personligt bånd, der er lidt over det usædvanlige for kunden. Bagefter er der begreber her, jeg gerne vil gå igennem, og lige forklare dem nærmere. Til at starte med vil jeg gerne forklare en virksomhedskoncept, og det forstås ved, at der er et sæt retningslinjer for virksomhedens drift og markedsføring. Man kan selvfølgelig sige, at et koncept det egentlig kaldes for en virksomheds køreplan for virksomhedens drift. Så er der tre områder inden for salg for detailbranchen, jeg gerne vil forklare. Det er det rådgivende salg, det klassiske salg og så selvbetjening. Et rådgivende salg, det er som det lyder, en personlig betjening, en personlig vejledning fra sælgeren, der er forbundet med salget. Det kan selvfølgelig igen være inde i en Elgiganten, hvor der er en vis rådgivning og en vis vejledning, der er behov for at kunden ligesom får dækket sine behov, og for at de går hjem enten med et produkt, de havde behov for, eller sørget for, at de egentlig er blevet klogere på det i hvert fald. Ikke nødvendigvis, at de køber noget. Og et klassisk salg, det er lidt mere den traditionelle forstand, hvor en kunde selv kigger sig omkring, og så finder en sælger ved behov. Og det kan fx være de fleste tøjforretninger, som de også endda selv siger, ekspedienterne, når man kommer ind i butikken, at du må sige til, hvis du har behov for noget hjælp. At det er ikke hvilket behov de har, men hvis de har et behov. Og så er der selvbetjening, som er de fleste dagligvareforretninger, hvor man egentlig først møder personalet ved kassen. Nu er der endda kommet sådan efterhånden, at der er flere især Føtex-forretninger, der kører med de her selvbetjeningskasser, hvor det faktisk ofte skal være sådan, at man kan lave sin dagligvareindkøb uden overhovedet at have kontakt med personalet, eller med faktisk nogen fra butikken overhovedet. Og det er jo de tre inden for detailbranchen. Så skal jeg komme med et eksempel på et godt personligt salg, og et eksempel på det modsatte. Vi starter med det gode, for ligesom at starte med det positive her. Så et godt personligt salg, jeg selv har været ude for, i hvert fald en meget, meget personlig betjening, var en butik hernede i Aarhus, en Nespresso-forretning, hvor jeg vil kalde det den nærmest mest eksklusive forretning i hele Aarhus faktisk. Ikke på grund af produkterne i butikken, men på grund af den service og den dresscode også bare der er inde i forretningen. Det er sådan, at da jeg var bare tæt på og nærmere butikken, bare tog fat i dørhåndtaget udefra, så stoppede den hyggelige snak mellem de to ansatte inde i butikken. De står fuldt klædt op i jakkesæt og med slips og hele molevitten. Og der stopper alt personlig snak, så snart jeg bare tager fat i dørhåndtaget. Lige da jeg tager på skridt indenfor i butikken, der tager den mest, hvad jeg vil kalde den mest kompetente medarbejder, i hvert fald lignende, par skridt hen mod mig og byder mig velkommen, siger velkommen her, og spørger, om der er noget specifikt, jeg er på udkig efter. Jeg fortæller ham, at at jeg er måske på udkig efter en opgradering af min kaffemaskine derhjemme. Ikke inden for deres, men en opgradering, så deres egen produkt vil være en opgradering ud fra det, jeg har i forvejen. Og det er ikke nødvendigvis, fordi jeg skal købe noget, forklarer han også med det samme. Og vi gik rundt, og det var slet ikke noget problem selvfølgelig, og han ville gerne forklare mig inden for nogle forskellige ting, hvad de havde tilbydet. Jeg forklarede ham, at jeg havde et budget, der måske hed lige omkring 500 til 1500 kroner, afhængig af kvaliteten, afhængig af hvad der ligesom kunne skabe et behov, måske endda inden for kaffedrikning. Han spurgte ind til nogle meget åbne spørgsmål i forhold til, hvordan næsten også mine morgenrutiner, de kørte i forhold til, om det skulle være nogle af de her lidt større kaffeløsninger, eller om det bare var de her kapselkaffemaskiner, som de jo primært har inde i butikken. Og det gjorde jo vel at mærke også, når han stiller et så åbent spørgsmål. Hvis jeg endda havde fortalt ham, at jeg gerne ville have nogle af de her helt almindelige kaffemaskiner, hvor man brygger en hel kande ad gangen, jamen så ville han skulle sende mig i en anden butik, fordi det har de ikke engang inde i butikken. Så det er meget venligt og meget til dels også offensivt i forhold til hans produkter derinde, fordi han ved, at måske
halvdelen af det spørgsmål, han egentlig stiller. Hvis jeg svarer 50% af hvad det egentlig består af, så er det faktisk ikke et behov, han faktisk selv kan afdække. Men han var så selvsikker, at han prøvede det, og jeg sagde, at det ikke var de helt store løsninger, men det mere var en enkelt kop ad gangen, hvis jeg ligesom drak her om morgenen hjemme hos os. Og han forklarede mig for forskellige produkter, forklarede omkring dem og demonstrerede dem, og jeg fik da lov til at smage på flere af deres forskellige kaffevariationer. Og blev egentlig mere og mere nysgerrig og fandt frem til 2 kaffemaskiner, jeg ligesom skulle vælge imellem. Og vidste, at jeg ikke ligesom selv skulle tage beslutningen alligevel. Så jeg sagde til ham, at jeg ville gerne få noget, jeg fik noget materiale på de her 2 kaffemaskiner, og gerne ville tage dem med hjem til kæresten, for ligesom også at tage en snak med hende om, hvilken maskine vi gerne ville have. Ikke nødvendigvis fordi vi skulle have den lige med det samme, men bare når vi så endelig skulle lave den opgradering. Og han var ikke hverken sur eller noget overhovedet. Han var meget, meget forstående overfor, at jeg gerne ville hjem og snakke med kæresten om det først, inden jeg tog en beslutning, inden jeg købte noget. Og sørgede for, at jeg faktisk gik ud med et smil på læben, og hvor en dag en gut på min egen alder faktisk også holdt døren for mig på vej ud. Det synes jeg også var skønt at mærke, at de faktisk tog en dybt seriøst. Og de faktisk egentlig behandlede en som et almindeligt voksen menneske, og ikke som et ungt menneske på SU, der ikke har nogen penge, som flere andre butikker gør, desværre. Et dårligt eksempel på personligt salg, eller ikke et dårligt eksempel, et godt eksempel på dårlig personlig betjening, det var i en BO-forretning i Aarhus. Jeg skulle ned og kigge på et anlæg for min svigerfar, der går rigtig meget op i BO, og da han ved, at jeg selv har været BO-sælger selv i en af forretningerne, ville han gerne have, at jeg ligesom gik ned og tog det første kig, og kom med min ekspertise, inden for hvilket anlæg jeg ville anbefale ham at købe til hans behov, også fordi jeg kender hans behov i forvejen. Så jeg gik ned og sagde til dem med det samme, at jeg kiggede på en højtalerløsning til en vis antal kvadratmeter stue, og det skulle være med surround sound, og den skulle ikke være, være deres ringeste i hvert fald. Så vi gik ned og kiggede, og han viste mig først faktisk, sjovt nok, det er faktisk det billigste af deres, som jeg lidt, synes jeg egentlig bare for det første også gik imod, det jeg faktisk lige havde sagt, så han egentlig ikke nødvendigvis havde hørt efter, eller i hvert fald ikke tog det til eftertragtning. Så vi hørte på den billigste til omkring 5-10.000, og det skal sige, at jeg havde fået at vide fra svigerfaren i forvejen, at jeg havde et budget på omkring 40-50.000, hvis kvaliteten og designet selvfølgelig tilsvarende matchede prisen. Og da vi så ligesom havde været nede og høre på det, så sagde jeg til ham, at det lyder sådan set ganske fint, men det er et lidt større behov, både inden for, det må gerne fylde os selvfølgelig lidt mere, det må gerne have en vis størrelse også, så der dermed også er en lidt bedre lyd, og har lidt mere dybde i den. Så jeg sagde til ham, at vi gerne ville op i lidt højere klasser, og gerne måske i en model, jeg vidste, der også kostede omkring de her 40-45.000. Så det siger jeg til ham, det vil jeg gerne prøve at lytte på, og gerne vil høre lidt nærmere omkring. Så vi gik hen og hørte på det, og efter vi har hørt på det i nærmest kun 2-3 minutter, som er en meget, meget lav betjening fra deres side, fordi det oftest er lidt længere, både demonstrationer og lidt længere betjeninger, de kører i deres butikker. Men efter 2-3 minutter, så spurgte han mig direkte, og om jeg egentlig havde råd til det. Om det egentlig ikke var bedre, at jeg faktisk egentlig kiggede et andet sted, eller kiggede på lidt billigere produkter fra butikken. Det synes jeg for det første var utroligt flabet ud, for han ikke kendte, hvem det var, jeg hverken skulle handle for, eller egentlig bare, var egentlig ikke forstående over for noget overhovedet. Han vurderede det udelukkende ud fra min egen påklædning og min egen attitude, og det synes jeg var lidt voldsomt faktisk egentlig. Så jeg sagde, at det er sådan set ikke noget problem. Det skal ikke være pengene, der kommer ind på. Selv hvis vi kommer op i de her 40-50.000, så er det inden for budgettet, men kvaliteten og hvad det designet skal tilsvarende også matche. Men det tog han ikke til eftertragtning, og der kom et halvt sekund senere, kom der nogle andre butikker, eller nogle andre kunder ind i butikken, og han mistede alt fokus fra min betjening. Og sagde til mig, at jeg måtte gerne lige gøre og kigge lidt rundt, men han skulle lige betjene de andre. Og det var så et midaldrende par, der måske lignede, at de havde lidt større købekraft, end jeg selv havde. Men det endte ud i, at jeg egentlig ikke havde lyst til at overhovedet være inde i butikken længere. Jeg havde heller ikke lyst til at købe noget derinde. Jeg havde ikke lyst til faktisk at snakke med ham igen, for at være helt ærlig. Så jeg tog direkte hjem til svigerfaren, fordi jeg havde faktisk egentlig bestemt mig for, hvilket produkt jeg gerne ville anbefale om. Et anlæg til omkring de her lidt over 40.000. Og hjem, og vi gik ud dagen efter i den konkurrerende butik omkring Aarhus, og købte anlægget inden for et kvarter.
Så han havde sådan set lavet han havde lavet det, hvad man siger, produktfremvisning, den demonstration, eller den havde jeg i hvert fald selv fået, eller selv taget for den sags skyld. Og så jeg vidste egentlig godt, hvilket produkt han lige skulle have, og han var enig med mig, efter han havde lyttet på det i 5 minutter. Så var han sådan set enig om, at jo, det var det rigtige. Han behøvede ikke engang lytte på andet overhovedet. Han troede på min dømmekraft. Og der fik vi en super betjening derude. Men det gjorde, at den første butik, vi var inde i, de mistede et salg på omkring 40-45.000 med ekstra udstyr og sådan nogle ting. Udelukkende på grund af en meget, meget dårlig betjening. Og en meget upersonlig betjening. Så det var, hvad man siger, direkte tab fra deres side. Jeg gik så, hvad man siger, tilfældigvis senere hen ned i butikken, også for at faktisk egentlig forklare dem, at det faktisk egentlig var en meget dårlig betjening. Så gik jeg ned til butikken igen en uge siden, eller 2 uger efter, og så købte jeg 2 cover til de 2 fronthøjtalere, fordi det skulle han have. Han ville gerne have en anden farve, min svigerfar. Så der var jeg nede og købte dem for 500-600 kroner, tror jeg, der var stykket. Og forklarede dem, at jeg købte, så jeg fik betjening hernede fra. Og forklarede omkring min uheldige oplevelse med sælgeren. Og forklarede, at jeg havde så købt et andet sted dagen efter. Uden rigtig at tænke så meget videre over det, fordi jeg egentlig havde fået det produktkendskab, jeg egentlig havde behov for. Jeg havde bare ikke fået en personlig betjening, og en betjening, der faktisk var værd at handle efter. Så det fortalte dem, og det beklagede de selvfølgelig meget, og især fordi de havde taget penge på det. Men det var ligesom det valg, jeg havde taget, og det var de også fuldt forstående overfor. Hvis man har fået en dårlig betjening, så skal man heller ikke tilsvarende købe noget. Især ikke til så mange penge, hvor det faktisk primært er betjening, man faktisk næsten køber. Eller i hvert fald handler ud fra, at de fleste butikker kan forhandle de samme produkter sådan set. Så det var et eksempel på et meget, meget upersonligt salg, som egentlig faktisk gjorde, at de faktisk tabte det. Så ja, tak for det.